Vi har lige lidt med mikrofonerne og så videre. Jeg er ikke helt klar over, hvordan det fungerer. Jeg skal lige snakke med Jes og hendes om bagefter i pausen. Det som Annelise, jeg ved ikke om du husker at sige, du gik herude. Du går jo i livets skole herude i Brøndby Øster. Og det er fantastisk, at du som ikke har læst det så mange år, så bare har læst det hele igennem. Og det er jo det, jeg selv gjorde, og jeg ved også nogen, der sidder nede i salen, har gjort det, at man simpelthen bare læser livets bog. Det er en stor gave for en selv, at bare begynde at læse den en videre gang. Det tog mig faktisk 3 år at læse den igennem, kan jeg huske, første gang. Jeg var den eneste, der læste den i Brøndby, tror jeg, for jeg gik ned på Brøndby Strand og læste den, og det var helt støvet. Jeg havde ikke råd til at købe den dengang, for der kostede værket, hovedværket, jo næsten 5.000, ikke? Eller sådan noget lignende, eller var det 4.000, jeg kan ikke huske. Det var meget dyrt. Jeg havde 4 børn, og jeg havde ikke råd til at købe det. Det er andre tider i dag. Det er kostpris, og man kan købe det, ikke? Og det er ikke det. Men for lige at komme tilbage til det, jeg havde dengang ikke råd til at købe det. Det er 1992, 93, 94. Der læste jeg simpelthen værket igennem fra en til anden. Gik ned på Brøndby Strand, og jeg kunne se, når jeg kommer og jeg genlånte og genlånte, lige så længe, som man ikke kunne næsten få lov til at genlåne dem. Og så tog jeg den næste, og den var helt støvet. Jeg skulle blæse støvet af den. Og nu er de blevet så upopulære, så jeg røg ned i kælderarkivet dernede. Men der er jo ved at ske, der sker jo, det vil vi også vide i dag, der kommer til at ske meget, der sker allerede ret meget i Danmark på det her felt. Og det beskyldes oplysnings- og informationsarbejde. Det jeg skulle tale om nu, det var stammemændene og bladmændene. Og lad os lige komme tilbage til det. Det kan siges ret kort. Jeg vågnede 2 dage i træk, og jeg så på væg. Jeg har sådan et vægur med kæmpe store digitale tal. Jeg har både været Ejner Hjort oppe i Aalborg. Det er sådan mega store nogen, der er åbent. Og der kom, jeg tror der stod 4.54 eller sådan noget lignende. Der stod der 2 dage i træk klokken. Og så tænkte, det var sgu mærkeligt at vågne. Jeg må hellere gå op og slå op i livets bog. Og så slog jeg lige op på de sider der, og så stod der bladmændene og stammemændene. Og tænkte, det var det, de ville fortælle mig. Det var lige der omkring, jeg kan ikke huske, om det var 5 stykker før eller 5. Men det var meget tydeligt, at det var signal til mig. Det er den måde, man får signaler på, og sikkert mange af jer ved, man har hver sin måde at få sin tanke på. Så det er det, man jo fortæller om bladmændene og stammemændene. Det er faktisk vigtigt. Der er flere tilgange til det her. Det er enten, som man Rolf fortalte, når man er begynder, eller Nisa fortæller, så må man bare læse det for sig selv, for man vil egentlig vide, hvad det er, og hvad kan det hjælpe mig selv med, det her. Og så er der nogen af os, der får lyst til senere at fortælle andre om det. Og vi ved jo godt, når vi har sikkert mange af os, der har læst det noget, vi kommer ind i det der missionærstadie, hvor vi skal fortælle alle om det. Det er så simpelthen så interessant, så naboen skal vide det. Og så finder man hurtigt ud af, at halvdelen af naboerne, de synes slet ikke, der er noget sjovt ved det. Og så skal man selvfølgelig, og det er jo fordi modtageligheden så over, vi lige ved dem mangler. Men det er jo det samme med alt muligt andet. Hvis man er frimærkesamler, så er det jo heller ikke sikkert, at ret mange af dem er interesseret i frimærkesamling. Eller filantropi, eller hvad det hedder. Altså, det er jo... det er jo det samme med det her, man skal bare mærke, at de er modtagelige for det, og så er man jo egentlig i skammen, hvis ikke man fortæller dem, hvad det egentlig er. Og det med at fortælle, grunden til, at jeg blev inspireret om det der med bladmændene og stammemændene, det er, fordi jeg på et tidspunkt gik på et meget velkendt sted i Danmark, hvor man underviste det her, og en af de dygtigste lærere fortalte mig, at vedkommende sad i bussen i 43 minutter, en mand, han sad sig ved siden af en mand, som steg ind i bussen og sagde, hvad er det, I lærer på det der center? Og 43 minutter senere stod han af, og så sagde han til os, at han havde simpelthen ikke lykkedes at forklare på 43 minutter, hvad det handler om. Og så tænkte jeg, det må kunne gøres bedre. Altså, jeg tænker, det er simpelthen vigtigt, at man... Og det, man har jo øvet sig. Man kan jo øve sig. Vi øver os jo meget på udstillingerne, når vi fortæller om det. Og der er nogen, der siger, man har jo haft en tro på, eller en forestilling om, at man skulle kunne det hele uden ad, at man nærmest skulle stå i London og undervise i det her. Men der er enormt forskel på undervisning og på information. Banansælgeren inde på strøget, det er 10 bananer og 20 kroner. Det man informerer man om, at der er bananer, det koster det der. Men der er ingen opskrifter på, hvordan man laver bananmos eller noget. Og det er det samme med det her. Altså man vil opleve, og det oplevede vi jo herude. Jeg havde meget pingpong med Rolf de første år, og jeg havde meget med tabuk, som gik bort sidste år, 104 år gammel, var Tinos sidste personlige sekretær. Og han, en mand, som havde tændt Martinus siden
1936. Jeg talte med ham hver dag i de sidste 12 år af hans liv, så jeg var meget tæt på ham og havde et meget stort kendskab til ham. Og det er jo i virkeligheden, det vil sige med det, det er, at man skal bare keep it simple, når man fortæller om det her. Fordi, man kan selvfølgelig godt sige, det er Mathilde til 3, men i virkeligheden, det vi står og siger, når vi har sat den her overskrift op i London, det man skal gøre det enkelt. Det er det tredje testamente, det er klart, det vil folk, det taler jo til 2 milliarder menneskers kulturbaggrund. Simpelthen, vi går dybt ned i kul. Vi taler så meget om værdikamper, værdier, manglende værdier. Paven talte vist om det i går, der manglede værdier, eller hvad det pågår, der var. Og vores tidligere statsminister, der klappede i hænderne, og så videre. Der er mange, der mener, der mangler værdier, men i virkeligheden, det der kommer til at ske med det tredje testamente, det er i virkeligheden så let at fortælle om, fordi bare Martinus, altså man kan jo læse de gamle rådsreferater, at de spørger om, hvad er det, du har skrevet? Og så siger han, jeg har skrevet færdiggørelsen, fortsættelsen og færdiggørelsen af Bibelen. Punktum. Så enkelt var svaret. Der er ikke så meget med det. Og derfor skriver vi det simpelthen. Vi skriver præcis, hvad Martinus skrev i rådsreferaterne. The Third Testament, the continuation of the Bible. Og vi har... Englænderne er jo ikke bange for det her, for de ved slet ikke, hvad det er. Så de kommer bare hen og kigger. Altså på de engelske stande, der står det ikke på dansk, tysk og engelsk og alt muligt. For det fandt vi ud af, det kan de jo slet ikke forstå, de englænder. Så der skal ikke stå 3 sprog, de skal vælge imellem. Så der har vi lavet det samme som det, I ser her, og det står kun på engelsk. Det er en af dem, der står op bagved her. Der står kun The Third Testament. Keep it simple. Kun ét sprog, ikke? Og så går de jo hen og spørger, hvad det nu er for noget. Og i London sidste år, der udstiller vi også i år, Ejner Hjort og mig tager op og udstiller derop. Og sidste år var Helvede derop, og Pia og Chris. Og var der jo Torsten kom også, og jeg var der. Og det er det mest taknemmelige job at komme ud i verden og tale om The Third Testament. Fordi det taler direkte ned i kulturen med det samme. Og man skal ikke være bange for at sige det. Og men der har været i Danmark, fordi der har været en kultur, der har simpelthen været en kultur med, vi må slet ikke sige, hvad det er, kalder ham en mystiker og en majorist, og han kom fra en fattig barndom og alt muligt. Det kan vi godt, men det er jo det er slet ikke det, vi vil vide uden store verden. De vil simpelthen vide, what's new, som de spørger derovre, ikke? Jamen det der, det er new. Og der er ikke noget, der er bedre, end at putte ordet nyt foran. I virkeligheden, og jeg er sikker på, at nogle år, så havde det bare den nye kristendom. Det tager måske 10 eller 20 år, så er det bare det, vi har kaldt det folkemunden. Det er min egen påstand. Der er mange, der siger, det må du sgu ikke kalde det. Men det er alt det, jeg har sagt, det har jeg ikke måttet gøre. Så jeg har faktisk, jeg gør ligesom Pippi Langstrømpe. Kan du gøre det? Så ja, selvfølgelig kan jeg det, for jeg har aldrig prøvet det før. Så man skal bare gå i gang med at gøre det. Og når man står i London, og der står det her med kæmpe bogstaver, så får man, det der er det gode ved det, det er, at man får med det samme en dialog med folk. Fordi de er interesseret i, hvad er det dog for noget? Det vækker forundringen. Folk undres over, hvad det nu er for noget. Jeg vil slet ikke nævne de ord, man i Danmark i 40 år har kaldt det. Jeg har simpelthen deleted det fra min harddisk. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det hedder. Fordi det er simpelthen det der newspeak-ord, man har brugt. Det dur ikke. Det dur ikke om det. Man bliver nødt til at kalde det The Third Testament. Fordi så får, i London fik vi fat i mennesker fra alle 5 kontinenter. Vi blev inviteret til at udstille Indien, Australien, Nordamerika, Sydamerika. Der var hinduer, buddhister og muslimer, de kravlede hen til standen og spurgte om, hvad det var. Og vi havde sat os ind i de der hellige bøger, så vi vidste en lille smule om, hvad det var, vi nu snakkede om. Og vi havde også en oplevelse her i Brøndbyhallen i februar, at der kom mange muslimer hen. For første gang, de kommer jo aldrig på de her kropsindåndmæsser, men det må de jo ikke, eller hvad det nu er, der skyldes. Men nu kom de lige pludselig, og det tænkte jeg, det var da pudsigt. Og der var det godt at lige kunne remse 4-5 surer af, der peger direkte på, at på dommedagen, der har Muhammed sagt, at Kristus kommer tilbage, Jesus kommer tilbage og fortæller hele sandheden, og der kommer en dag en livets bog, der vejer det med sinnebeskorens nøjagtighed, ligesom det står i kristendommen. Der er 4, 5, 6, 7, og der står ikke noget om, at Muhammed kommer tilbage, men der kommer, Jesus kommer tilbage. Og på dommedagen, det ved vi jo for åndsvidenskab, at dommedagen, det er ikke det, hvor vi bliver stillet op til højre og venstre, og du er god, og du er dårlig. Nej, det er simpelthen en periode over flere hundrede år, der starter med 1. verdenskrig, hvor vi går igennem en stor periode, en skæbne periode i menneskets historie. Så det er simpelthen, det bliver fremover, det vi gør nu, det er det svære arbejde. Alt begyndelse er svært, er der ordsprog, der hedder. Men det, nu har vi fået lagt fundamentet, vi har fundet ud af med mange sponsorers hjælp og alle mulige andres hjælp.
Det der er dem, der er bag det her i Danmark, med alt det hele, hele det koncept, det er mere end 100 mennesker, der trækker læsset i Jylland, Fyn og alle vejene rundt omkring. Så det er jo, vi er jo mange om at trække læsset. Og nu har vi efterhånden fået konceptet kogt ned til, hvad handler det om? Det handler om det tredje testamente. Det er en åndsvidenskab. Det er en ny forklaring. Det er en opgradering af kristendommen i virkeligheden på en helt ny måde. De går og siger, og Martinus har siger jo i sin sidste foredrag, ja, folk, de tror, at kristendommen der er ved at være forbi. Nej, de har slet ikke forstået kristendommen. Det er først nu, som vi skal begynde. Så det er det, vi går og fortæller om. Og det er en åndelig videnskab, det er en åndsvidenskab. Og så tror jeg, at vi er ved at være nødt til... Nå jo, det er det med bladmændene, der glemte jeg for. Jeg glemte at fortælle, hvad det var, jeg skulle fortælle om. Bladmændene og stammemænd. Kort fortalt, han skriver i den der i Livets bog 3, at man kan gå til det her på to måder. Hvis du, hvad kan fortælle, hvis du beskriver træ, bladmændene, de går ind og siger på lille blad, der sidder på en lille kvist og så videre, og de bliver aldrig færdigt, når aldrig ind til at fortælle om stammen. Men stammemændene, det er simpelthen dem, der går lige på kernen og siger, der er et træ, det består af en stamme og nogle rødder, og så er der nogle grene på, og så er der nogle mindre grene og nogle mindre grene, og så er der nogle blade på, og sådan ser det ud, bum, færdigt. Eller som Rolf engang fortalte, man kan godt sige, hvis du skal beskrive et slot, Så starter du med at fortælle, at der er en stor bygning, og der er 6 tårne på, og der er 2500 vinduer, og så er der, og så er der en dør ind i midten og en gangbro over. Så ser bygningen ud. Men bladmanden, han går ind og fortæller, at der er et punktum i en bog, der står i en blad, der står på en bibliotek i slottets bibliotek. Og så ved man slet ikke, hvad slottet er, man ved bare, at man starter det helt forkerte sted. Man skal simpelthen starte med det enkle, og så er det med alt her i livet, også med det her. Og det er det, at alle os, der informerer om det her, har lært hinanden. Altså, vi skal sige, hvad det er. Kalde en spade for en spade, og en skovl for en skovl. Og så simpelthen sige, det er det, det er. Og det er simpelthen så, I skulle bare komme til London, det er simpelthen så enkelt at stå derovre. Der er ikke nogen danske fordomme derovre. Der er simpelthen bare, man siger, hvad det er. Og så bliver folk forundret. Og vi har faktisk allerede en ny dame med på standen i år. Hun kom hver dag og købte en ny bog, og har læst en småbog til næste dag. Der var 5 dage derovre. Hun købte 5 bøger, hun står på standen i år. Så man kan hurtigt få folk til at forstå det her. Der er nogen, der er kvikke. Så synes jeg, vi skal holde pause.